Det føles samtidig som en mur, man slår panden imod. De smider klyngebomber ned, der ligner madpakker, ungerne samler dem op. Er det det, vi skal have? Ja, mit navn er Bo Richardt, og jeg er 60 år, og jeg har været fredsvagt i 13,5 år snart. Fredsvagten er et projekt, som handler om at markere over for vores politikere, at krig er terror. At føre krig mod terror, det er absurd. Så derfor står vi her hver eneste dag og blafrer med de her flag her, for at markere det. Jeg har ikke stor magt i verden, men i stedet for at sidde derhjemme med min afmagt op og ned ad ryggen, så vil jeg hellere stå her og blive blæst igennem og vide, at mine børn den dag, hvor jeg ligger på gravens rand, så vil de sige, tak far. Det er motiverende. Jeg hedder Doris Krukkenberg, og jeg har været fredsvagt lige siden 2002. Jeg var meget fortørnet over den verdenspolitik, som bredte sig efter 11. september. Mine børnebørn, de betyder rigtig meget for, hvordan jeg tænker på fremtiden. Vi er så mange mennesker. Vi burde kunne ændre verden, hvis vi slog os sammen og gik sammen og virkelig arbejdede for det alle sammen. Men vi bliver splittet. Vi bliver splittet af forskellige systemer.